Du forholder dig bare helt i ro, okay? Jeg orker ikke noget pis med dig. Ja. Hvor fuck bliver han af? Når min ven kommer ikke, så skal du bare køre helvede stille hurtigt. Forstår du det, var? Ja. Forstår du det, var? Ja. Hvad fuck er det? Er du sindssyg, mand? Du kan dø af det lort! Fuck, mand! Hold kæft, mand. Det eneste, jeg bad dig om, det var at skaffe en fucking flugtbil. Ja, det gør jeg sgu da også. Jeg kan sgu da ikke gøre. Behøves jeg at fortælle dig, at tanken også skal være fuld, eller hvad? Ja, det tror jeg sgu da, den var. Hold nu din kæft! Jeg skal kraftedme dig. Hey, du bliver her! Hold kæft, verden er lille, mand. Hej, Lars. Hvad fanden kender du ham der? Ja, det er min nabo. Peter. Ja, Fred, du behøver altså ikke at fyre alle de skudder ind i banken. De havde fat, vi mente det seriøst. Hold nu kæft! Jeg prøver på at tænke, ikke? Nu ved han, hvem vi er. Vi bliver fucking nødt til at nakke ham nu, ikke? Du skal ikke nakke Lars. Det er synd for ham. Hans kone er lige gået frem, fordi han er blevet fyret som tandlægeassistent. Åh, for helvede. Og hvis vi slår ham ihjel, hvor skal vi så gøre livet? Det er sgu da lige meget. Han vil jo alligevel gerne dø, ikke? Så smut ud med dig, mand. Ha' et godt liv! Klokken er nu 16:24, og du er anholdt for våbenbesiddelse, røveri og mordforsøg. Du har ret til at udtale dig. For helvede. Thank you.